Jeg skal ind og mødes med Laura, der er uddannet fra UC Syd som socialrådgiver, og jeg har brug for noget hjælp. Jeg kunne godt tænke mig et super fedt arbejde, hvor man ikke skal stå tidligt op. Altså, det skal jo være realistiske krav, kan man sige. UC Syd, de bringer rigtig meget nyt ind i undervisningen, og man bliver meget sådan klog på det, der ligesom rører sig i samfundet nu.